Godt. Jamen, jeg vil nu snakke om den nære astronomi, som jo er en af eksamensspørgsmålene, et af de ting, der har jeg været igennem. Og den nære astronomi er som sagt anderledes end de andre, hvor det er svært at bruge, eller der er ikke så mange punkter til superteori-delen, men hvad der er, det er at kunne tegne godt. Så I skal både være i stand til at øve jer i at lave de rigtige tegninger, og I skal også øve jer i at kunne forklare det med en globus og nogle andre ting. Så det er også noget, vi skal forberede dig hjemme. Men lad os nu prøve at se. Den nære astronomi, jamen der er det jo se her, hvor vi skal forklare forskellige fænomener fra hverdagen ud fra en model af, hvordan jorden og månen drejer rundt i løbet af årets gang. Så man kan starte med årstider her. Her har vi solen, og så har vi jorden, som drejer rundt om solen. Så vi har jorden her. Og så er det sådan, at jorden har en rotationsakse. Og det er sådan, at den her rotationsakse, den hælder 23,5 grad i forhold til ekliptikas plan. Ekliptikas plan er det plan, som jorden den bevæger sig rundt i, altså det baneplan, der er for jorden og solen. Og alle de andre planeter, de er også i det samme plan, ekliptikas plan. Og det skyldes sådan set, at solsystemet blev skabt af en roterende sky, og i den sky, den roterede sig rundt, og den blev så en flad sky, og så langt det meste af stoffet, det blev til solen, og resterne, de klumpede sig sammen til blev planeter, som så fra den her roterende sky, og det blev så til jorden blandt andet, og derfor så ligger alle planeterne i den her sky, i det her plan. Godt, men lad os se. Men så er det sådan, for de forskellige planeter, der er det, at de har en forskellig, altså rotationsaksen ligger forskelligt for de forskellige planeter, og for jorden, der er det, at aksen her, den hælder de her 23,5 grad her i forhold til op og ned her. Hvis den ikke hældte, hvis den var 0, den her vinkel her, bare lige op og ned, så vil der ikke være nogen årstider. Der vil ikke være nogen forskel på sommer og vinter. Men lad os nu prøve at se. Når jeg nu drejer rundt på den her måde, så er det sådan, at rotationsaksen, den sidder fast. Rotationsaksen peger altid mod Nordstjernen. Så den her rotationsakse er altid det samme sted. Så hvis jeg skulle tegne her, at her der havde vi solen, så skal den ligesom bevæge sig rundt sådan her, at rotationsaksen peger det samme sted, sådan her. Hvis jeg nu gjorde sådan her, så det er ikke sådan, den gør. Den peger det samme sted her, hele tiden. Så den har fast rotationsakse. Og ja, så det er sådan, det går. Så sådan der. Og når det er sådan, at rotationsaksen peger ind mod solen, så har vi sommer. Og herovre har vi vinter. Og så herover der har vi så efterår, og her har vi så forår. Den her system her. Ja, det er så, hvordan det er. Så, men hvorfor er det så, at vi har årstider herovre? Jamen, der kan man se, at forklaringen ligger i de her 23,5 grader. Så der er to argumenter, altså for grunden til, at vi har årstider, skyldes, at rotationsaksen hælder 23,5 grader. Og det giver to effekter her. Og de til sammen her laver en pil hernede, hvor der står årstider. Så den ene grund er den anden grund, og det giver så årstiderne. Men det skyldes faktisk den samme effekt her. Og hvad er det så, der sker? Jo, fordi den hælder 23,5, så får vi både det her med, at længden af dagen
ændrer sig alt efter hvilken årstid vi har. Og det vil sige, at om sommeren, der er solen længere tid over horisonten. Det er den ene ting, og det er med til at varme jorden op og så videre, og så bliver det varmere. Den anden ting er, at solen den kommer højere op på himlen. Det er det andet argument. Det skyldes begge to de her 23,5 grader. Og så er det sådan, jo, hvordan det? Hvordan skal vi forstå, at længden på dagen bliver anderledes, alt efter hvilken årstid vi har? Jo, lad os prøve at se på det. Her der har vi solen, og her har vi jorden. Og det er jo sommer herover, fordi at jordens rotationsakse peger ind mod solen. Så vil der være skygge. Nu er det svært at tegne med en sort tus. Det findes ikke. Vi tager en lilla tus. Eller det er ikke engang en tus, det er en. Så vil der være på den side, der vender væk fra solen, der vil der være mørk. Mørk, det er det her med det lille. Og hvis man så bor heroppe, så kan vi se det. Orange det på noget. Ja, men i hvert fald, hvis jeg nu tegner her, det er, hvis vi bor i Danmark, så bor vi der. Og så er det, at når vi så drejer rundt, den her drejer rundt om sig selv, det tager 24 timer, og så vil der så være nat, og så når vi når dertil, så vil det blive, så vil solen stå op. Og så vil solen stå op, og så efter tid, så vil det blive mørkt igen. Men I kan godt se, når vi nu drejer rundt, så er der en stor del af turen her, så der er ikke ret meget, altså der er mere tid, hvor solen er over horisonten, end når den ikke er. Mere tid med dag end med nat. Det vil sige, vi har det her fænomen, sommer, som giver noget sommer, at jorden og så videre bliver varmet mere op, fordi at vi har en mere tid med lys. Det må være med til at påvirke vores årstider. Hvis vi så tager den anden side her, et halvt år efter, og vi stadig er på den samme breddegrad her, så kan I se her, herover er der lys, og så bliver det mørke derefter. Så det er længere tid, hvor vi er i mørke, og nu er det blevet vinter. Man skal både være i stand til at forklare det med den der, men man skal også være i stand til at forklare det med en gås. Og det kan man gøre, ja, med en gås. Okay, det var det ene argument. Det andet argument her, solens højde på himlen. Lad os prøve at se. Hvis nu jeg tegner, her er det stadig, altså her er det sommer, vinter, sommer, vinter. Hvis jeg nu er her, stadig er på den samme breddegrad, og står der, jamen så vil jeg se, at solen, den vil ryge ned i min knop. Altså solen, den rører faktisk lige på. Bum. Så jeg vil se, at solen er højt op på himlen. I modsætning til, vi laver den samme breddegrad her, ikke? Jeg tager den lidt større. Så der. Hvis jeg står her, nu er det blevet vinter, og når jeg ser på, hvad bliver nu varmt, nu er det ikke min knold, der bliver varm, nu er det næsen, der bliver varm. Ikke? Altså, når man laver den her, når man skal forstå det ikke, så den her sol er jo kæmpestor, og der er meget lang afstand og så videre. Men man kan godt se, at man skal se næsen her, nu er det næsen, der bliver varm. Så han vil se, at solen den står lavt på himlen. Okay, så lavt på himlen og højt på himlen. Nu ved jeg ikke lige, hvordan jeg skal tegne det. Så hvis den her, han ser, at solen den rører lige ned. Så hvis den tegner en solstråle her, så vil det ramme et areal lige ned her. Mens hvis man tager det fra siden af, så vil det blive et større areal, der vil blive varmet op. Ligesom med en lommelygte, hvis man lyser på lige ned, eller man tager den fra siden. Hvis du går lige ned, så er der det, at solstrålen bliver mere koncentreret. Og man snakker om strålingsintensitet, og det vil sige, hvor meget stråling man har, eller hvor meget watt per kvadratmeter der er, altså hvor intens strålingen er.
Og hvis arealet bliver større, som det gør her, er der mindre stråling per areal, altså mindre watt per kvadratmeter, så er stråling ikke lige så intens, ikke lige så koncentreret. Og så føles det ikke lige så varmt. Det er ikke lige så varmt. Det varmer ikke lige så godt op. Og det er, hvad der er pointen ved at rejse sydpå. Det er, at hvis man kommer ned mod ekvator, jamen så er solen højere op på himlen, og derved så bliver solens stråler mere koncentreret, og man skal have mere solvand på, og det bliver i hele taget varmet mere op. Så der er altså både det der med, at solen er længere tid over horisonten, og solen kommer højere op på himlen, der giver årstiderne. Så det var forklaringen til årstider. Og så går jeg lige herover og snakker om månens faser. For det hører jeg også med. Det er sådan, at vi har det, at hvis her har vi solen, her har vi jorden, og så hvis jeg så tager, nu bliver den lige grøn, jorden her, og så bliver månen, den bliver hvid. Hvis jeg så er her, jamen hvor vil det så være lys, og hvor vil der være mørke på? Jamen der vil være mørke her. Er det muligt at se for jer? Det her stykke, der vil det være mørke, og det vil sige, når jeg står og kigger på månen, så vil jeg se halvmånen her. Hvis den er over på den anden side, så vil jeg også se en halvmåne. Det er også en halvmåne. Men hvad har vi her? Er det en tiltagende eller en aftagende? Jo, når månen den rykker herop, jamen så vil den så være her. Og så hvis jeg står og kigger på den der, så vil jeg se en fuldmåne. Så hvad jeg har deroppe, det må være en tiltagende, fordi den bliver mere og mere fuld. Og månen drejer jo mod uret. Alt snart drejer mod uret. Det her drejer også mod uret. Og jorden drejer også mod uret om sig selv. Alt er mod uret. Så det har det. Så den her, den er tiltagende, og så fuldmånen her, og så aftagende, og så her, der vil der komme en ny måne. Men nu er det svært at tegne det rigtigt. Jeg har tegnet det sådan, så månen den hælder den her, hvis nu det var sådan, at månen lå i ekliptikas plan, så vil vi have jorden her, og så vil vi have månen her, og så vil den skygge for, og så vil der være en skygge her, lad mig nu skulle tegne det, en skygge her, og på den måde så vil der være en solformørkelse lige her. Hvis månen var over på den anden side, så vil jorden lave en skygge, og den skygge den vil være større, fordi jorden er større. Så nu vil månen være i skygge, og så vil vi have en måneformørkelse. Solformørkelse, måneformørkelse. Det gør den, og det sker, når månen er mellem jorden og solen og i ekliptikas plan. Og 14 dage efter, så vil det ryge herover, og så vil det være en måneformørkelse. Så 14 dage efter, fordi månen tager cirka en måned at dreje rundt om jorden, så fra her til her, der vil gå 14 dage. Så vil det have det ene og det. Men heroppe, der har jeg forsøgt at tegne det sådan, så det her plan hælder lidt i forhold til ekliptikas plan. Så lysstrålerne her, de ryger ind under, så månen skygger ikke her. Så månen skygger ikke for lyset, så derfor så har vi så ser man kun månens bagside, og man snakker om en ny måne. Man kan ikke se noget. Hvad siger du? Ændrer den sidste måne, der er skygge på den fjerde side. Godt. Tak skal du have. Det er rigtig godt, hvis jeg siger noget, der er forkert. Så ser man kun den mørke side, det hedder midtmånen. Hernede, der er det sådan, at skyggen fra jorden, den rammer ikke, fordi den hælder, den er lidt under. Så ser man fuldmånen her. Godt. Og Christoffer skal slukke sin computer.
Så er vi herovre. Hvis der så er, men så er der så spørgsmålet, hvor lang tid, og det her, det er helt klart hardcore siden af sagen her, at kunne forklare, hvorfor er det, der går et halvt år mellem en solformørkelse og så en solformørkelse igen. Og det kan man se på den her tegning her, at, og nu er det svært at tegne, så derfor vil jeg også vise på anden måde, men hvis vi har jorden her, og her, så hvis nu, her, der ligger vi på linje, det er det, jeg forsøgte at tegne. Her, der vil månen vil være mellem jorden og solen og i ekliptikasplanen. Så har vi en solformørkelse. Et halvt år efter vil den være herovre. Der vil være jorden her, og så vil månen være her imellem her. Og så vil vi igen få en solformørkelse. Så der går et halvt år. Og der går et halvt år fra den ene solformørkelse til den anden solformørkelse. Men man skal være det rigtige sted for at kunne se det. Så det er ikke, man skal være det, fordi den skygge er en lille bitte skygge, der lige rammer et lille sted her. Men hvis man rejser efter det, så er der solformørkelse hver halve år. Og 14 dage efter er der en måneformørkelse. Og lad os prøve at se, hvis jeg nu lige skulle tegne det her, hvis jeg nu skal forklare det her med, hvorfor der går et halvt år. Det kan man sige. Hvis nu månens plan lå i ekliptikasplanen, så vil vi have måneformørkelse her, og en måned efter en måneformørkelse igen. Det er solen, det her månen, det er jorden. Men det gør der ikke. Den smutter lidt op og ned. Så hernede, der har vi en nymåne, heroppe har vi en fuldmåne. Den skygger ikke. Men så kan I se her, hvor jeg nu drejer rundt her. Hvis jeg nu går herhen, så bum, så ligger de på plan. Nu ligger den i planen, og så har vi solformørkelse. Og igen sker der ingenting, den er over, under. Og bum, herover, hvis jeg skal se det kameraet, men herover, der ligger de på planen. Og fra her til her er der gået et halvt år. Så det er sådan, man kan forklare det. Hvorfor er det så, at man kan se måneformørkelser mange steder, men solformørkelser kun nogle få steder på jorden? Jo, det skyldes, at når vi skal have solformørkelser, så er månen lille, og den laver en lille skygge, som lige rammer, hvor man nu end er på jorden. Men når vi er men hvis månen er derovre, så er det solen, så er det jorden, der skygger. Og jorden er jo meget større end månen. Den laver en stor skygge. Og derfor så er det rigtig nemt. Ja, så er det meget hyppigere, at det lige præcis sker, at man kan se det. Altså der er, fordi jorden laver en større skygge, så er det nemmere, og dermed hyppigere vil det ske, at man kan se det på den her måde. Så er der nogle få andre ting. Det her med polarcirklen. Polarcirklen er sådan, at hvis man bor nord for polarcirklen, eller ved polarcirklen, der er det sådan, at hvis man bor på polarcirklen eller over polarcirklen, når det så er sommer, så går solen aldrig ned. Altid lys. Så man skal bare herop, så er der altid lys. Og når det så er vinter, så er der aldrig dag, så går solen aldrig op. Det er det her. Og så er det her med, der er et andet ord. Hvis lyset rører lige ind i knolden på en, og solen er lige over hovedet på en, lige over, så hedder det, at solen er i zenit. Staves med Z. Så er det her, de forskellige ting. Det her, hvor at rotationsakslen peger helt spot on her, det hedder sommersolhverv og vintersolhverv, altså hvor det lige er helt skråt hen. Og så er der det her med, at på det her tidspunkt her, det hedder så efterårs jævndøgn og forårs jævndøgn. I kan høre det med ordet jævndøgn. Det betyder, at nat og dag er lige lang.
Og det sker jo netop her, fordi skyggen, ja, nu kan jeg jo ikke tegne det, men alt det, der vender væk fra solen, det er i mørke. Så hvis solen er, altså hvis noget er her, solen er der, og den lyser, og vi har rotationsaksen, den peger den her vej. Her har vi solen, peger den her vej. Så alt, hvad der er her fra den her side, det er i mørke. Så når den her drejer rundt, så vil det være præcis 12 timer i lys, 12 timer i mørke, osv. Så her der har man, det er ved efterårs jævndøgn. Det samme vil ske et halvt år efter med forårs jævndøgn. Jævndøgn er, at nat og dag er præcis lige lang, og det sker kun 2 gange om året. Det var det.